Hej. Ja, det her, det er så jo her det første video, og Ja, det er min. Ikke hendes. Nej, min den på linken nede i beskrivelsen. Ellers skriver vi bare, hvad den hedder. Derfor er vi seje. Og hvad er det, der er i baggrunden? Det er MGP musik til. Det er fordi, at der er en stilling til MGP, og det kommer om cirka 4,5 time. Men Derfor. Det her, det bliver en video, der kommer til at handle om hvad? Mig. Ja, og hvad for nogle videoer, hun kommer til at lave og sådan noget. Ja. Ja. Du vil at vide, om der er en del. Man kunne også gøre sådan her. Okay. Okay, hvad for nogle slags videoer vil du så lave? Det ved jeg ikke. Random. Jo, du sagde lige før, at hun ville lave kortfilm, tags og Q&A's og alt sådan noget der. Det kan være, når jeg bliver ældre. Selvom du har flere sådan nogle ting end mig, men det er okay. Når jeg bliver selvom ældre. Selvom jeg også laver sådan noget. Så du vil ikke lave en læbe på med samling, vi laver det? Jo. Så er det jo også beauty. Ups. Der er jo ikke noget galt i det, Johanne. Jeg synes bare, det er lidt underligt, at der står lille, og så have. Det er altså mange, der gør. Jeg kender en, der har 2.000 abonnenter. Hun er 10. Hvad hedder Michael? Og hun laver beauty. Men ja, og jeg kender en, der er 11, der har 4.000. Jeg har deler. Okay. Så du kan godt lave beauty, eller hvad? Ja, yeah, ja. Yeah. Det vil jeg også godt. Det står der også i min intro. Hvad står der mere i? Vil du kan mig med dine videoer? Jo. Jeg vil have hende med i rigtig mange videoer. Ja. Hvis hun gider det. Ja. Og vi har selvfølgelig også en kanal sammen. Og den kommer også til at stå nede i beskrivelsen. Og vi kan også bare se, hvad den hedder. Vent lidt. Romse Momse Juni, det er mig og Johannes kanal, og det er efter Romse Rumby, jeg hedder Rumby, og Momse, hun hedder Mogens, hun er overpåkær, men ja. Og så Juni, fordi vi elsker unicorns, ikke også? Og vi ved ikke, vi kan ikke huske, om der er mellemrum imellem det der, så, men ja. Og så min, det er Romse, det er too fast for you, fordi et Rumby på engelsk, det er Romse, det ikke også? Og så 22 fast for you. Så ja, så kan I lige kigge lidt på dem. Og lige screenshot. Ja, okay. Men var det ikke bare alt? Nej. Hvad er mange? Jeg har ikke sagt min fulde navn. Johanne. Ja, du stak mig af. Johanne Mogensen. Du sveder, du skal ned til. Nej, Anna. Det er altså hendes. Jeg har ikke nogen, det klipper vi ikke. Og det er egentlig lidt mærkeligt, at vi er med i hinandens videoer, når vi vil have en kanal sammen. Det kan vi egentlig bare gøre i stedet for. Ja. Ja. Men vi har jeg laver også kortfilm, men det er kun om sommeren, jeg faktisk rigtig laver dem. Swag. Ej, lad være det nu, du gør. Tak for at I så med i denne video. Husk at like og til at abonnere, og så ses vi bare i næste video.